Jesper Mørkøv, du er netop blevet præsenteret som ny marker til Alex Rasmussen i par nummer 7 i årets seksdagesløb. Hvordan har du det i maven lige nu? Jamen, lige nu rumler det lidt, og der var rigtig meget presse til det her pressemøde, så det er ret spændende, og jeg glæder mig virkelig til opgaven. Og det rent sportslige, hvordan ser du jeres muligheder i de 54. københavn til seksdagesløb? Jamen, når man har taget sudtallet på ryggen, så skal man også sige, at vi kører efter at vinde. Og det gør vi også, og jeg tror også godt på, at vi kan vinde. Der kommer rigtig mange stærke par, blandt andet par nummer 9 med Jasper de Boyster Mark Hester. Vi har belgierne, der vandt i London det første seksdagesløb, og så bliver jeg jo konkurrenter med Grassmann, som vandt i Bremen og så uhyggeligt stærk ud. Så det bliver i hvert fald ikke nemt, men altså, vi kører efter at vinde. Og du efterfølger så din storebror Michael i par nummer 7. Det er noget specielt, at det bliver inden for jeres familie? Jamen, det synes jeg, der er ret sjovt. Altså, nu bliver vi den første familie nogensinde, der har haft 2 medlemmer i par nummer 7. Det synes jeg, der er ret sejt. Og jeg tror da også, Michael synes, det er meget sjovt. Når han ikke kan være her, det er så hans lillebror, der leger vikar. Og så lige til sidst, Jesper. Hvordan er formen her inden seksdagesløbet i Berlin, og inden vi kommer her tilbage til København? Jamen, formen, den er super. Den er helt kanon, så jeg er sikker på, at de 2 næste løb, og specielt København, skal blive rigtig godt. Og har du en opfordring til det danske publikum? Jeg håber meget, at de vil komme ud og støtte os, og så håber jeg også, at de ikke bare vil se Alex og jeg som en Mørkøv Rasmussen 2.0. Altså, at jeg ikke skal gå ud og... De ikke tror, de skal ud og se Michael Mørkøv. Jeg håber, de vil ud og se mig som en anden rytter, som kan give løber noget andet. Og så håber jeg virkelig, at vi får alt den støtte, for det har vi virkelig også brug for, hvis vi skal vinde det her løb.